Kriminalforsorgen har det ud, at man ønsker at lukke et af de gamle fængsler. Man har kigget på tre kandidater. Det står mellem os, Ringe og Nyborg. Her der kan man læse, at i vores fængsel, der styrer de stærke fanger de svage. Du skal ikke tro mig. Du skal passe på. Hvis du fucker med folk, så fucker folk med dig. Jeg bruger for en, der synger om, hvem der gemmer hvad, hvorhenne. Has, mobiltelefoner, kontanter. Så kender man den lidt igen. Vi kommer til at køre hårdt på de næste tre måneder. Det bliver visiteringer, konfiskeringer. Fortsæt! Fortsæt! Nul tolerance. Det er sådan som jer, der er problemet. Vi følger ikke bare reglerne, Henrik. Vi er reglerne. Jamen, der er ikke noget vi, Miriam. Hvad er det? Du er alene. Du er helt alene. Hvor meget skylder du? Men mor, du skal ikke tænke på det. Jeg finder en løsning. Ikke? Jeg ordner det med dem. Det skal du slet ikke tænke på. Du er en fucking betjent. Jeg er fanget. Du låser mig ind. Du vækker mig. Du vælter min celle. Du glor mig af røven og beder mig om at hoste. Og så er du en af de fire, Henrik. Dig og mig, vi er ikke venner mere.